Hvad så er det alle sammen? Velkommen tilbage til et nyt afsnit. Vi skal simpelthen spille noget survival games. Så ja, vi skal simpelthen spille på mappet Survival Games 4. Og ja, det er en meget fin map, som ja. Der skal selvfølgelig være link til serveren. Hvis nogen af jer kender den, så er det MCSG. Så ja, det er den jeg spiller ind på lige nu. Det er en pænt svær server, fordi folk er meget gode herinde. Så ja, min rute det er at løbe direkte hen til det hus. Fordi at der er mange der løber ind på midten, og så bagefter løber alle folk nærmest den her vej. Eller, jeg føler folk løber den her vej. Okay, sådan, der er okay, der er en ned. Okay, der er en der tager noget af min rute. Det er jeg ikke glad for. Så han dør når jeg kommer derhen. Okay, stensør. Sådan der. Jeg ved godt der var noget jeg måske godt kunne bruge den chest, men det går nok. Og dagen efter. Der er to. Hvad laver I? Vil I kæmpe? Jeg kan virkelig ikke komme med i stigen lige nu. Vil I kæmpe, hva'? Hvad? Jeg vil gerne have high ground her. Skyd dem. Jeg kan seriøst bare ikke efter at skyde mig nu. Nu er jeg sur. Okay, nu har jeg fået noget. Okay. Kom her. Død. Skal vi ikke kæmpe? Au. Sådan der, så er jeg klar. Sådan der, det var sjovt. Jeg kan lære ikke kæmpe mod mig. Bare ikke når jeg lige vil til. Vent, hvad laver jeg? Jeg har jernsko og alt muligt. Hvorfor tager jeg ikke det på? Sådan der. Okay, der er også en jerndisplay. Sådan der. Så nu har vi simpelthen lige skaffet os 2 kills på ingen tid. Så det troede de kunne få mig der. Det kunne de ikke. Okay, nu skal jeg bare hen til retten med min rute. Ham der, han har taget noget med rute, kan jeg se. I et team. Kan du dø? Skal han bare dø? Ham der, han er one hit. Yes. Og så løb. Og så vend op. Der. Okay, sådan der. Det gik godt. Kan jeg ikke lave en efter næsten? Ej, jeg vil få smidt iron. Ej. Ja, med det her stof. Jeg skal have de her jernbukser. Det må ingen. Sådan der. Yes. Fik vi lige et kill. Det går. Jeg tror, det bliver en recording. Yay! Second try. Altså anden forsøg. Så kan jeg måske få på optagelse. Så det var så simpelthen, man skulle have taget deroppe, men så der var også den her keys. Den var ikke engang taget. What? Og så kommer man herind, så er der en knap hernede, som ikke alle folk kender. Så åbner der en pistol-dør her, og så kan man løbe ind. Og så er en til 20 her. Okay, seriøst, de havde intet flint. Nu skal jeg bare sætte til at skaffe noget flint, så jeg kan brænde alt det her stof. Så skal jeg altså ikke lade nogen få alt det her stof. Det er alt for OP. Men vi kan lave det så. Jeg kan lige ham, der han er lige uden for døren. Løb. Ingenting godt. Løb videre. Okay, jeg havde ikke en fiskestang, jo. Ses langsomt med. Too slow. Så er det bare om at komme væk fra ham der. Jeg er bange for, at han er også sådan en pæn stacked en. Så han kommer lige til 2-mands team. Så ja. Okay, der. Bum. Så har vi også lige fået en flint and steel. Så kan jeg lige gå herop og brænde tingene. Fordi heroppe der er det måske lidt mere i sikkerhed. Sådan der. Bum. Okay, jeg havde en lige skåret på mit inventory. Den der. Sådan der. Og 7 pinde. Bum. Sådan der. Vi mangler bare teknisk set flint. Jeg ved godt, jeg kan lave diamant til os. Og måske nogle af jer måske ikke tænker, hvorfor går jeg ikke hen til en crafting table. Det gør også, jeg skal bare lige have den her, hvor der var en pile og sådan lidt. Okay. Og nu skal jeg hen mod crafting table. Der er stadigvæk 11 personer igen. Så ja, 3. Nu er jeg fuld iron. Så jeg har lige nakket 4 personer indtil videre, så yay! 2-mands teams, så det bliver en god runde. Jeg er allerede tyde på nu. Okay. Men han er lige dernede, eller hvad? Var det ikke ham, der var lige der? Jo, han er lige hernede. Okay. Jo, der. Sådan. Okay, nu går jeg ned og nakker ham. Okay, måske har han ikke set mig. Ja. Det har han ikke. Jeg skal lige se, hvor han god ham her. Okay, han er der. Okay, han er ikke så god. Okay, jeg tager ham. Han er ikke set. Okay, jeg skal lige have et gulv ned for. Jeg kan ikke miste så meget liv i fighten. Han er ikke til. Lol. What? Skete det lige for, man står bare. Ja, hvad sker der? Nå. Yay. 5. kill. Det er sjovt det her lige nu. Det bliver så meget en recording, det kan jeg allerede sige. Vent, der. Er I klar? Opse.
Det var der ingen, der så. Der faldt grabbet ned i noget cobweb. Så faldt ned i lava. Nå, nu skal vi herover. Så derovre, der er der. Lige her, der, der er en. Okay, der er også en derovre. Okay, det er også et team. Jeg kan ikke nakke den. Hvad hvis den går ned? Står her. Han er dum. Jeg er helt selv. Der er også der. Der er også der. Jeg undskylder for, at jeg ikke har low-fire dæk tilbage på, men... ved han. Jeg kan godt bruge hans flint. Nej. Nej, dem tror jeg ikke helt, jeg kan tage ud. Nej, hvad? Så mister jeg min FNS der. Okay, jeg skal lige over her. Spise min golden apple. Haha! Se der bare. Okay, så den er runde. Det gjorde den det der. Ha! Det ender med, at de nakker hinanden. Jeg har en plan lige nu. Den var ikke så god. Jeg skal bare... Fik lige noget galt. Jeg skal bare nå hen til mit sted, så kan jeg mulighed for at nakke den. Her skal jeg bare løbe så godt jeg kan. Ja. Okay, kom så. Okay. Gør det. Okay, jeg skal lige spise. Okay, jeg kan tage den ene af dem ud selv. Okay, der var en. Ja, der var den anden også. Okay, de kommer derind. Jeg ramte ham. Yes. Satser på, at de var den vej. Ja. Jeg er pænt bange lige nu. Så jeg kan ikke se dem. Det kan jeg ikke lide. Okay. Jeg tænker, jeg skal lige ind og lave diamantsvær, så kan jeg godt gå i fight. Der er nogle flere pile. Se, det var semi-black og... Jeg tror, han er BSB og... Nej, Gushan. Okay. Det er dem, jeg tror, det var. Okay. Der. Jeg var råd dem til at nakke mig med det samme, for nu har jeg bare fået lov til at få pile og alt muligt. Nej, så laver jeg. Så nu er jeg klar til at kæmpe mod dem. Nu er jeg bedre svært det hele. Så nu skal vi simpelthen bare nakke et 2-minutters time igen, og så er det her en recording. Første video på min kanal. Det bliver en recording. Yay. Okay. Og det er endda second try. Lige nu. Okay. Så. De var herovre et sted. De har noget mad på mig. Jeg kunne ikke lide, at de spildte golden apple på at løbe væk fra dem. Jeg troede jeg måske, de havde fået mig. Men nu begynder jeg at spille klogt. Okay, så de var herovre sidst jeg så dem. Hvis de får ramt på den anden, så har jeg pænt tabt. Pænt meget tabt. Okay. Der. Sådan der, det var det ene. Yes. Hvor blev ham den anden af? Jeg tror, at de måske... Brænder lige der stof, jeg ikke skal bruge. Ham den anden, han løb vist væk. Yay! Det kunne være dem, der kæmpede. Jeg tror, at han blev træls over, hans ven nakkede ham. Okay, sådan der. Og jeg skal se. Jeg kan ikke have lidt en steals. Det er en fin video. Så yay. Okay, der er stof her. Why not? Okay, der. Det er kylling. Ja, okay, det var ikke kylling. Det ved jeg ikke. Så ham jeg tænkte på, at det kunne være. Ham der han. Skader meget med den bue. Han er meget præcis. Kan jeg ikke lide. Okay. Ja, det er nok ham, jeg er mest bange for, dem der. Jeg kommer til at møde det hjemme. Der. Helt klar. Oj. Er det ikke noget med, at vi skulle kæmpe, du? Wow. I don't like this. Jeg kan ikke lide det her. Jeg kan ikke love noget. Okay. Go. Au. Dem jeg ikke kan lide dem der.
skal lige spise med noget steak. Men den er vildt god til at ramme mig med bue. Jeg er bare lort til at ramme ham. Og jeg løber lige hurtigt herop. Så kan jeg komme udenom ham, uden han kan se mig fuldstændig. Og han ved ikke, jeg kommer bagfra ham. Han tænker ikke helt på mig lige nu. Hvad laver du, dude? Okay, vi får recording. Er I klar? Boom! Sidste skud! Last shot! Wow! Anden forsøg. Så jeg vil sige tak, fordi I har set med på den her video. Jeg håber, I vil smide en like og en kommentar. Og så ses vi bare næste gang. Jeg ryster helt vildt lige nu. Så var det 8 kills? Yay! Så tak, fordi I har set med. Jeg håber, I kan smide en like. Og så ses vi bare næste gang. Hej hej!